Peter, i stedet for at jeg stiller mere eller mindre bevægende spørgsmål, så er det vores fans på Facebook i dagens anledning, der får lov til at fyre løs. Første spørgsmål, det er fra Martin Elund Sørensen. Han spørger, hvad lærte I om jeres modstander Jablonec i den første kamp, og hvad er deres styrker og svagheder? Jamen, jeg synes, det var et rigtig godt hold, som på mange punkter gerne ville spille fodbold. De fik måske lov til at få initiativet lidt for meget i kampen dernede, så jeg håber da, at vi kan komme til at dominere lidt mere i kampen herinde i parken. Og så skal vi få lukket ned for, jeg spiller selv over for en rigtig god spiller dernede, han skal lukkes ned. Samtidig med, at vi skal kreere lidt flere chancer, og det tror jeg også, vi kommer til på hjemmebane. Anders Hornstrup Hansen, han spørger, vil I gå ud og parkere bussen, som han måske godt kunne frygte i morgen, eller vil I gå offensivt ud og prøve at score et hurtigt mål, og gerne en begrundelse også? Det behøver som sådan ikke at være et hurtigt mål, men vi går ikke ud for at spille 0-0. Det er helt sikkert. Vi spiller hjemme, og det er et stykke tid siden, så vi vil gerne give fansene en god kamp og selvfølgelig også en sejr. Martin Jungmann, han spørger, om I har lagt en slagplan i forhold til presspil, hvor længe og hvordan? En slagplan? Jamen, altså, jeg tror, der har været en slagplan lige siden Roy Hodgson har været i FCK stort set. Ståle Solbakken kom i starten. Så altså, det er ikke sådan, at vi bestemt har et bestemt antal sekunder eller den stil der, men det er en fornemmelse, som jeg tror, at spillerne, der kommer til FCK og har været her i længere tid, hurtigt får. Okay, hvor lang tid kan vi jage den her mulighed? Hvor er det i kampen, vi er henne? Sådan ting. Altså, det er mere faktisk en fornemmelse, alt efter, hvor langt vi er henne i kampen, om vi skal jage et mål eller hvordan det ledes. Næste spørgsmål, det er fra Michael, der spørger kort og kontant, hvad motiverer jer? Jamen, det er at komme i et europæisk gruppespil. Det er fedt i sig selv. Godt nok så er det ikke Champions League, men det er Europa League, og det er også fedt at spille der. Så selvfølgelig så skal det motivere os også til at være en ekstra, hvad skal man sige, guldrod i forhold til Superligaen, og få lidt andet end bare Superliga igennem et helt år. Så selvfølgelig så skal vi gå efter at komme så langt i Europa som muligt, men det kræver selvfølgelig, at vi vinder de her knald- eller faldkampe. Daniel Sørensen Rasmussen, han spørger, hvordan vil I holde modstanderne væk fra jeres mål? Ja, vi gør vel vores bedste. Det handler jo om at være effektiv, og det handler om at være kyniske i europæisk fodbold, så forhåbentlig så kan vi tage det med, som vi har ledet af lidt indtil videre. Norman Mir, han spørger, hvad forventer I af kamp i morgen, og hvor vigtig er sektion 12 for jer i forhold til de europæiske kampe? Det har du også oplevet tidligere. Ja, men altså, helt vildt vigtigt. Generelt er det vigtigt i alle kampene, vil jeg sige, men jeg kan da specielt huske en kamp mod Rosenborg herinde i Champions League-kvalifikationen, hvor vi blev modtaget af, jeg tror, en del fra sektion 12, i hvert fald ude på parkeringspladsen med lidt fyrværkeri og sådan ting, og det satte os der bare ekstra meget op, kan man sige, ikke? Og det er bare dejligt at mærke, at der er en ekstrem støtte, og man på en eller anden måde er sammen om den her, om en kamp, i stedet for at det bare er et hold, og så kommer nogle tilskuere for noget underholdning. Nej, det er egentlig, at vi alle sammen kæmper for det samme, både os på banen og dem, der sidder oppe på tilskuerpladsen, eller rettere sagt står og hopper. Så det er vigtigt. Generelle forventninger til kampen i morgen, spurgte han også om. Generelle forventninger, jeg synes, det var ganske, ganske udmærket hold, vi mødte. Vi skal virkelig tage det så meget seriøst, og hvis vi er lidt hårde ved os selv, så havde de måske endda flere chancer, end vi havde i kampen dernede. Men det er klart, det er vores hjemmebane, og jeg har en forventning om, at vi kommer til at presse dem mere. Vi skal ikke hjem og forsvare, eventuelt bare køre en uafgjort hjem eller sådan ting der. Vi skal forhåbentlig mere end det. Natasha Christiansen, hun spørger, hvis I gør noget specielt til de her kampe, hvor der er mere på spil. Hvad er det så? Vi tager på hotel i dag efter træningen, og så forbereder vi os sammen og får en god nats søvn og går en tur i morgen tidlig og får det sidste taktiske desinger på plads, og så er vi top forberedt på kampen. Hvad glæder du dig mest til i morgen? At stå ind og fejre sejren med fansene efter kampen. Mathias Lausen, han spørger, hvad siger I til de nye spillere? Er de faldet til? Ja, selvfølgelig. Nu er Federico kommet ind som sidste mand lidt senere end de andre, men allerede han med to assist kommet rimelig godt i gang. Ellers så synes jeg, at vi har fået integreret de nye drenge rigtig, rigtig fint. De er alle sammen dygtige og har selvfølgelig en tilføring en del offensivt, så det er rart at se, at det har givet lidt brugt i starten. Hvordan integrerer man ligesom dem? Hvordan kan man hjælpe til?
Det finder folk sådan lidt ud af med det samme, men det er jo en, at der bare bliver kommunikeret lidt ekstra. Jo bedre man kender hinanden, både på og uden for banen, jo bedre fodboldspiller man er sammen. Rasmus Ølgaard, han spørger, hvad vi ser mest frem til i forhold til et gruppespil i Europa League? Ja, altså nu har jeg prøvet med Stuttgart at komme nogle runder længere end gruppespillet, og det var sjovt. Så hvorfor skulle vi ikke prøve at komme rigtig, rigtig langt? Det er trods alt det, der gælder om. En ting er nogle gode ture. Jeg kan huske, at vi har været i Valencia blandt andet, og så videre. Det er da sjovt at komme ture afsted, men at spille mod store hold. Men først og fremmest komme langt, det synes jeg, det er det sjoveste. Det er derfor, vi er her også og tjener en masse point, sådan at vi skal videre også i Europa næste år, og Champions League og så videre, indstiller, at vi har nogle point med os.